Goddag, cykelnerverytter. Så var det ikke så længe, før vi skal til Frankrig, og det kan jeg godt glæde til. Jeg har jo været nede og køre ruterne igennem, og det bliver super fedt. Det bliver også hårdt, men det er jo det, vi tager afsted for. Det her med at udfordre os selv og få nogle store oplevelser. Så det bliver rigtig godt. Men når nu man skal derned, så er det også vigtigt, at man har sin cykel i orden. Vi har jo mekanikere med derned, men det er ikke sikkert, at mekanikerne kan klare alle cykler. Og det kan de faktisk ikke, det ved vi. Så det her med at komme derned med en cykel, der er i orden, det sørger altså for, at du ikke ender med at ikke komme ud og cykle, fordi cyklen ikke kan blive repareret. Fordi det er en rigtig ærgerlig måde at bruge de her 4 dage, vi har dernede. De ting, som jeg synes, der er rigtig vigtige at holde øje med, det er for det første at have den rigtige gearing med. Fordi når vi skal ned og køre op af de her stigninger, så har jeg kørt nogle af dem nu, og de er jævnt stejle, nogle af dem. Så man kommer altså til at bruge alle sine gear, og det vil jeg næsten våge, og det gør Eskil Ebbesen faktisk også. Vi har nogle forskellige klinger her foran. Når man har en stor klinge på, så har man tung gear. Det vil sige, at så er det hårdt at køre cyklen. Når man har en lille klinge her foran, så bliver det et let gear, så er det nemmere at komme op af. Det vi anbefaler jer, det er at få sat det, der hedder compact klinger på. Det er der rigtig mange racecykler har i dag, men hvis din cykel ikke har det, så er det altså en investering, som er rigtig godt givet ud. En compact kranksæt, den har en lille klinge, som er et sted mellem 34 og 36 tænder. Og så har den en større klinge, som kan være 50 eller 52 tænder. Det er lidt forskelligt, men det er altså den lille klinge, der er den mest afgørende. Så når man nu har fået det rigtige kranksæt på, så skal man jo også have den rigtige kassette på. Det er de tandhjul, der ligesom sidder heromme bagved. Heromme, der er det modsat. Der er det den store klinge, der er let, og den lille klinge, der er den tunge klinge. Så det handler altså om at få en kassette på, hvor det store tandhjul er så stort som muligt. Og det, der afgør, hvor stort man kan få det på, det er blandt andet producenten af gearingen, men også hvad det er for en bagskifter, man har på. Og det skal man nok have lidt hjælp af sin lokale cykelhandler for at være helt sikker på. Men altså få sat den rigtige kassette på med så stor en klinge heromme, som det er muligt. Når man nu får skiftet sin kassette, så kan man ikke køre videre med sin gamle kæde, så skal man også skifte kæden. Og det er jo vigtigt at sige til jer alle sammen, at når man kører herhjemme i Danmark, så har man ikke så meget belastning på systemet. Så selvom man synes, man kører hårdt, så er der altså ikke så meget pres på det. Men når man sidder i allerletteste gear nede på La Lose, og alligevel skal træde alt, hvad man kan for at komme op, så kommer der rigtig meget belastning på kæden og kassetten. Og hvis det er en lille smule slidt, for slidt, så begynder det at kamme over og springe over, og så bliver det altså rigtig svært at komme op og lade låse. Og så skal man ud og købe nye klamper med sikkerhed. Så sørg for, når I kommer derned, at I har fået skiftet jeres kæde og jeres kassette, så det er en bjerggearing, der sidder på, men også så begge dele er blevet skiftet, for de passer sammen. Så man kan ikke skifte kæden kun eller kassetten kun, så kommer det altså ikke til at køre. Når man så har fået styr på det her med gearingen, så er der bremseklodser. Og der er det sådan i dag, vi har jo fælgebremser, som er ligesom dem, der sidder heroppe og bremser på fælgen. Og så har vi skivebremser, som den her cykel har, og det er dem, der sidder herinde. Skivebremsen, der findes der et hav af forskellige bremseklodser. Jeg tror, der findes omkring 2.000 forskellige slags bremseklodser. Og derfor er det vigtigt, at du har din egen bremseklodser med hjemmefra. Når vi er nede i Frankrig, kan vi på ingen måde regne med, at den lille cykelbutik dernede har lige præcis de bremseklodser, I står og mangler. Og man kommer til at bruge rigtig meget bremseklods, når man er dernede, fordi man bremser rigtig meget, når man kører nedad. Og det betyder jo altså, at hvis man ikke har sin egen med, så kan man risikere, at man ikke kan få skiftet bremseklodserne, og derved ikke rigtig kan køre. Så tag jeres egen bremseklodser med hjemmefra. En anden ting, I også skal have med hjemmefra, det er sådan en her. Prøv at vise den. Det er det, man kalder et geardrop. Geardroppet, det sidder heromme på stellet, og er den del af stellet, som bagskifteren sidder skruet fast i. Fordelen med sådan en geardrop er, at hvis du vælter på cyklen og får slået rigtig hårdt på bagskifteren, så er det ikke stellet, der knækker, men så er det geardroppet. Det er sådan en lille aluminiumstel her. Den er unik fra cykel til cykel, og det vil sige, hvis du kender en, der har et med, som matcher præcis på din cykel, fordi I har købt cykel sammen, vennecykler, så kan det lade sig gøre, men sandsynligheden er ikke ret stor. Og derfor, fordi vi ikke kan have 5.000 forskellige slags geardrop med hjemmefra, så skal I selv have med. Og hvis man har købt en cykel i Tyskland hos Canyon for eksempel, så kan det være noget, man skal have bestilt i god tid. Og derfor er det en god idé at gå ud og gøre det allerede nu. Men altså, tag et ekstra geardrop med. Hvis du ikke får brug for det, så har du ikke offret en helt stor formue, og så er du helt sikkert forsikret mod, at der skulle ske noget. Og står du faktisk og skal bruge et nyt, så er det rigtig, rigtig fedt at kunne hytte op tasken, sætte det på, og så køre med næste dag. Så det er altså også en rigtig vigtig ting at have med dernede. Så er der sådan nogle som dem her. Cykelskoene.
cykelskoene, der er nede under dem, der sidder der jo klampen. Og der er muligvis nogen, der er af at trække lidt på nogle af stigningerne. Jeg overvejede det i hvert fald på et par stykker af dem. Og når man gør det, så slider man rigtig meget på sin klampe. Også hvis man går rundt til frokost og så videre i sin cykelsko, så får man slidt rigtig meget på klampen. Og hvis der er noget, man ikke har lyst til, så er det at køre rundt med en slidt klampe. En klampe, den er en plastikdel, som koster 199 kroner eller noget deromkring, som man skruer her på. Tag et ekstra sæt af dem her med, som matcher til dine pedaler, således at du nemt kan skifte den, hvis den bliver slidt en lille smule af. Så den sidste ting, som man skal sørge for at have styr på, inden man tager til Frankrig, det er selvfølgelig, at man skal have nogle ekstra slanger, og man skal have et ekstra patroner til at pumpe sin cykel med. Alle de der ting, dem skal man have med hjemmefra. Og dem pakker man i sin drikkedunk og sætter på cyklen, når man afleverer cyklen ud til cykeludlevering eller aflevering. Men inden I gør det, nye dæk. Sæt lige nye dæk på, inden I tager ned. Fordi at det er sådan, at sådan en dæk herhjemmefra, der sidder der sandsynligvis en masse flintesten rundt omkring i dækket. Man kan godt rense dækket, og så kan man køre med dem, hvis de er nogenlunde i orden. Men tag et nyt sæt dæk på, når I skal derned. Hvis I gerne vil spare lidt på det, så kan I pille det af, når I kommer hjem og sætte de gamle på igen, indtil de er slidte. Men du får brug for det ekstra sæt dæk. Så du skal godt købe det nye sæt dæk at tage på dernede fra start af. Vælg en lidt bredere model, så får du lidt mere komfort og lidt mere greb på nedkørslerne. Og rullemodstanden bliver ikke nævneværdigt tungere. Så det er altså givet rigtig godt ud at købe det her lidt bredere dæk med lidt mere komfort, synes jeg i hvert fald. Det var sådan set de vigtigste parametre, inden du skal gøre din cykel klar til at tage ned. Altså husk det her med geardrop, bremseklodser, nye dæk, rigtig bjerggearing, og sørg for, at kædekassette ikke er for slidt, inden man tager afsted. Og så det her geardrop. Det er altså en rigtig god ting at huske at tage med. Så er der ikke så meget at gøre, når man har fået styr på alle de der ting. Så skal man selvfølgelig lige teste, inden man pakker cyklen, så man ved, at det hele spiller. Og så er man klar til, når man står dernede. Hvis man nu kører elektrisk gear, jeg har stået et par steder og ikke haft strøm på mit system, så tag lige en oplader med, fordi det kan ske, det er, at under transporten, så står bagskifteren måske og arbejder en lille smule hele tiden, fordi der bliver trykket på grebet, og så er cyklen løbet tør for strøm, når man kommer derned. Det er rigtig ærgerligt. Så tager jeg jeres oplader med, hvis I har cykler med elektrisk gear. Vi ses dernede, og jeg glæder mig helt vildt.